Mohammed! Kan din pik mærke det? Hvad, så kan de ikke her. Giv nu en, det er jo skide dumme, mand. Jeg stærmer mig. Okay. Jeg stærmer. Mohammed, rull dig i sandet. Mohammed. Rull dig i sandet, og så kom her tilbage. Mohammed! Rull dig i sandet, og så kom tilbage her. Wallah, tag din hætte på. Kom nu, lad det bliver kun sjovt, Mohammed. Hadi, rull dig med Hadi, Mohammed. Du skal lige blive ren igen, men kom nu, med. Rull dig, Ahmed. Læg dig ned. Ja, du vasker det også. Så sæt dig. Ahmed, så sæt dig ned. Mohammed, du tager, hvis du... Du får en tyggegummi, hvis du gør det. Wallah. Wallah, den er herinde. Jeg skal også Wallah, den er. Ja. Hold da. Wallah, han er på. Hey, de vender med det samme. Ahmed. Ja, det der sæbe. Ahmed, de nye bukser, de er helt væk nu, eller? Ja, Gigi. Lad mig også få det fra. Ja, jeg går. Billige mennesker. Jeg har ikke